forskellige typer af møbler. Og til det bruger de jo stof og tråd og stel og beslag og noget koldskum i et sæde og noget forskelligt andet skum, nogle plastikdutter osv. Og de har selvfølgelig også en produktion med bygning, el, varme, maskiner, medarbejdere osv. Så det er de aktiviteter, der skal tænkes ind i forhold til sådan virksomheden selv. I deres globale værdikæde, der kan det skum, de bruger, det kan jo komme fra USA for eksempel og blive transporteret, og kommer fra måske fra nogle oliebaserede produkter, så der vil være en impact der, man kan overveje. Der er noget plastik fra ben og skeletter, som også kan være olieproduceret, og som kan have en stor påvirkning måske der, hvor det bliver produceret. Det kan både være på i form af CO2, biodiversitet, det kan også være dårlige arbejdsforhold. Så der transport, er der ordentlige arbejdsvilkår i den transport, eller hvordan det ser det ud. Og der kan være noget råmateriale, der kommer fra Sydøstasien, som også har nogle helt andre risici, end hvis man har de fleste af sine leverandører i Danmark eller i Europa. Hvis man har det, så kan man godt fra starten af vurdere, at så er risikoen også markant mindre, end hvis man får en del fra sådan en fjernere del af verden. I den forhold til sådan den danske kontekst, så skal man kigge på sin produktion i forhold til bygninger og vedligehold. Noget af det, man skal have med under eget. Bruger man grøn eller sort energi, har stor betydning for CO2-aftrykket selvfølgelig. Er der noget spild i produktionen, man skal tage hensyn til? Og hvad er det for nogle medarbejdere, man har på fabrikken i forhold til kønsfordeling, ligeløn osv.? Det vil være nogle af de aktiviteter, som vil være relevante at få op på væggen. Og når man så har gjort det, så kigger man på impact materiality, altså virksomhedens indvirkning. Det er det, der er oppe af den opadgående akse. Og der kan være noget, som man vurderer, det er de specielt væsentligt. Altså, vi har gode arbejdsforhold, vi har næsten ingen arbejdsulykker. Så putter man den med arbejdsulykker dernede og arbejdsmiljø. Har man til gengæld en vis sådan forurening, jamen, så kommer den op der, hvor den er væsentlig. Og på samme måde kigger man på financial materiality. Det kan være, at der er markant større efterspørgsel efter cirkulær møbelproduktion, og det er lige noget, som man er ved at udvikle på i udviklingsafdelingen. Så ligger der en mulighed der, man kan forfølge. Det kan også være, at de markeder, man normalt sælger møbler på, hvis man måske var i nogle lidt mere møbler, som hurtigt går i stykker, og man kan se, at forbrugerne udvikler sig til på grund af et ønske om bæredygtighed, så vi kan gerne have noget, der holder længere, så ligger der en stor trussel der, som man skal have med under den finansielle væsentlighed. Så med hjælp fra et team, der går på tværs af virksomheden, er typisk en rigtig god idé, alt efter hvor stor man er, fordi de ser på det med forskellige øjne. Så får man vurderet virksomhedens aktiviteter, puttet dem ind i det her skema, og så kan man begynde at vælge ud. Så viser der sig et tydeligt billede, som der gør her på skemaet, af hvor er der de mest væsentlige, både set fra det finansielle og impact-siden. Jeg har allerede nævnt de her standarder, der er på vej, så jeg vil bare lige vise det her på et billede. Man kan gå ind og google sig til det. De er ikke udgivet endnu. De var i høring frem til inden sommerferien. Vi har afgivet et høringssvar, og det I kan se her, det er både standarder for børsnoterede og så de frivillige standarder for de ikke børsnoterede virksomheder. Så jeg vil sige, hvis man rigtig gerne vil ind og kigge på det allerede nu, inden de sådan endeligt bliver offentliggjort, så forventer vi ikke de helt store ændringer i de frivillige standarder for de SMV'er, som ikke er omfattet af lovkravene, altså de ikke børsnoterede SMV'er. Så dem kan man godt sådan begynde at kigge i. Og sådan rent billedligt, den øverste bjælke her, hvis vi vurderer det så meget, det kræver, eller så meget det fylder, hvis man skal lave den fulde rapportering efter CSRD-kravene, så er det så stort. Hvis man så er børsnoteret SMV'er, så er det faktisk kun en lille smule mindre, man skal efter de retningslinjer, sådan som de var ude i høring i hvert fald.
Der er nogle ting, vi gerne vil have ændret i det, men jeg ved ikke, om det lykkes. Så jeg tror, man skal forvente, at hvis man er børsnoteret SMV, så skal man lidt mindre, men alligevel et stykke hen ad vejen det samme, som de store virksomheder skal. Til gengæld, når vi så kigger på den frivillige standard, så kan I se, at den bjælke er markant mindre end de andre. Og derfor synes jeg faktisk også godt, at jeg kan anbefale den som et sted at kigge på, hvordan man gerne vil. Og et godt værktøj, snakker vi også om, hvor skal man starte, hvis man vil. Igen, det her det er sådan en skabelon, der ligger inde på virksomhedsguiden, så den er offentligt tilgængelig, den er gratis osv. Det er en skabelon, som Erhvervsstyrelsen har lavet, og som afspejler den her frivillige SMV-standard. Og der kan I se, der er generelle oplysninger, E-data, S-data og G-data. Og så står der herude til venstre, skal, hvis relevant, på de ting, man skal efter standarden. Og så er der andre steder, hvor der står kan. Og der ligger sådan, jeg tror det er sådan 20 siders PowerPoint, noget i den retning, som man kan tage og gå i gang og bruge som sin første bæredygtighedsrapport. Man kan begynde at prøve at udfylde den, hvis man har lyst. Og så kan man jo gå i gang med nogle af de punkter, der står skal ved, og starte der, og lige så stille komme videre. Der er også forskellige skabeloner og vejledninger og forskellige ting at hente inde på vores hjemmeside. Noget af det, som folk er glade for, det er sådan en ordbog, fordi det er mange forkortelser. Der er ufattelig mange forkortelser, når man begynder at tænke ESG. Så vi har lavet en lille ordbog, hvor vi bare lige har oversat alle de der skøre forkortelser. Der er ikke nogen af os, der bare lige kan huske det hele på en gang. Men der ligger også andre hjælpemidler. Og klart opfordring også til at bruge virksomhedsguiden.